kan observere, om der er nogle spændinger, eller nogle følelser, eller nogle tanker. Bare sidde med det. Og din opgave er at være fuldstændig stille. Der er ikke noget, du skal fikse eller løse, men du kan observere og se det, der kommer af sig selv. Alle har brug for at føle, at man er del af et fællesskab. Og man har brug for metoder til, hvordan man kan være sammen med sig selv på en god måde. Og der kan mindfulness være et redskab. Så man kan ikke sige, at det er noget, der er godt for alle mennesker til alle tider. Der er rigtig mange ting, der bliver kaldt mindfulness. Og der er mange, der ligger mange forskellige betydninger i det. Men det, man træner ved mindfulness-træning, der starter man med at træne det at være fuldstændig til stede i sin krop og mærke den. Og vide, hvor kroppen er henne. Det kan være, at du kan mærke åndedrættet dybt nede i maven. Hvor er åndedrættet henne lige nu? Og det næste, man træner, det er så at vide, hvor sindet er henne. Giv dig selv lov til at være stille og bare observere. Derefter så begynder man så at arbejde med, hvilken relation man har til sig selv og til andre mennesker og til det, man laver. Og så når man har en god kontakt med kroppen og med sindet, og når det sådan ligesom er balanceret, så kan man komme i en tilstand af mindfulness, hvor man bare er til stede, og hvor det ikke er vigtigt, hvordan har lille mig det lige nu. Men hvor man har lyst til at tage nogle gode beslutninger, og ligesom ser de muligheder, der er lige nu. Når man sidder stille, som vi gør i meditation, så kan det være, at man bliver opmærksom på, at der er nogle spændinger, man ikke har været klar over. Det er fuldstændig fantastisk, at teknikker, der er mange tusind år gamle, at de kan blive brugt i en fornuftig sammenhæng til, at man får det bedre med sig selv. Og jeg synes helt sikkert, at det har en meget stor plads i et behandlingssystem. Men ikke som, altså det skal være, det skal bare være alvorligt funderet, og fra man skal vide, hvad man snakker om. Man kan lægge mærke til vinden, eller luften omkring kroppen. På samme måde, hvis det er, at man skal undervise, så skal man kunne undervise ud fra sig selv. Så skal det springe ud af en praksis, man selv har. Så man skal vide alle ens dårlige sider og ens ømme punkter. Fordi ellers kommer man så nemt til at køre det over på nogle andre. Og man skal vide det fra sin egen krop, ellers kan man ikke lave en ordentlig støtte. Altså det må du kunne vise med din person, og så skal du hjælpe nogle andre til at se det. Og det skal de se via det at være sammen med dig. De skal kunne mærke, at du har lyst til at gå i kontakt med dem. Og hjælpe dem til, fordi når man begynder at sidde og være sammen med sig selv i kroppen, så er det overhovedet ikke godt, og man har ikke lyst til at være i kroppen. Så man kan komme til mindfulness og mærke alle de steder, man ikke vidste, man havde ondt. Eller blive klar over alt det, man ikke vidste, man egentlig var enormt ked af. Altså, det kræver for at gøre det på en måde, der har en virkning, ud over bare at blive ked af det. Det kræver, at der er en støtte. Mindfulness, det handler om forståelse. Og lære at være så stille, at man kan modtage det, der er. Og det at lære at forstå, at man faktisk er fuldstændig perfekt, som man er. Det er ikke noget forbedringsarbejde, man skal i gang med. Det er at se og mærke den unikke person, man er. Som ikke er et hak forskellig fra alle andre. At få noget mere medmenneskelighed ind i samfundet, det synes jeg da vil være dejligt. Altså det er da min mission. At kunne koble det sammen med forskning, det synes jeg da er rigtig sjovt. Og det er jo det, der er det helt store, at man kan ændre hjernen, og man kan ændre kroppen ved den måde, at man er sammen med sig selv på. Og den måde, man er sammen med andre på. Det er da den virkelig gode nyhed.